Jo, alle sammen, det har hun her, og i dag så vil jeg gerne lave en hurtig videoblog omkring, hvad der er sket i mit liv. Sagen er den lige nu, at jeg desværre ikke kan fortsætte at studere på Aalborg Universitet, fordi jeg har dumpet en af fagene, som hedder algoritmik og datastruktur. Og at hvis jeg gerne vil se en længere videoblog omkring, hvor jeg forklarer alt omkring det her, så kommer der en link ned i beskrivelsen for det. Der kommer der en lidt længere video omkring det. Men uanset hvad, så skal I vide, at jeg ikke fortsætter på Aalborg Universitet mere, og derfor så er jeg blevet smidt ud af den, og derfor så er jeg mere åben, og mit liv er, føles i hvert fald som om, at det er gået i stå lige nu. Så det betyder også, at jeg gerne vil sætte den i gang igen. Og derfor så må jeg også nok sætte YouTube i anden række lige nu. Og at hvis I gerne vil komme med nogle kommentarer til det, så kom endelig med nogle kommentarer, eller skriv en noget, der hedder mail til mig på kommentatorbot@gmail.com. Der kommer et mail ned i beskrivelsen, hvis I vil tjekke den ud. Ellers så er det, at jeg vil sådan set prøve at sørge for, at jeg kan leve overhovedet generelt. Og at jeg ved ikke, om I er interesseret i nogle programmeringsvideoer, fordi at lige nu så er jeg i gang med at lave en hjemmeside jo, og den er ikke helt færdig endnu, men I kan se en midlertidig hjemmeside, jeg har lavet, som kommer linket i beskrivelsen for. Og ja, ellers så ved jeg ikke, hvad I ellers vil vide omkring mig, men i hvert fald I kan se en anden video omkring det. Ellers så i hvert fald håber jeg, I har haft en rigtig god sommerferie, og håber I får en rigtig god skolestart til jer, der ikke er startet endnu. Og til jer, der er startet, så håber jeg, I har fået en rigtig god skolestart. Ellers så siger jeg bare, at vi ses til næste gang, og jeg håber, at I alle sammen har det mega fedt. Så vi ses. Peace!